Nu går mig og Malle her stadigvæk med Carla, og det er faktisk rigtig koldt. Og jeg tror altså, Carla er ved at komme i løbetid. Hun prøver hele tiden at styre det hele. Og Carla, du vil rigtig gerne styre det hele. Og det er altså bare rigtig, rigtig koldt, så nu vil mig og Malle altså bare gerne hjem igen. Ikke, Malle? Ja. Malle, så du den video, jeg lavede med Sofia i Fætter B? Ja. Men så du godt, du kunne få de der squishies? Og de ikke... der slikkepinde? Det var ikke squishies. Hvad var det så? Det softpinde. Nå, men synes du, det var det rigtige, Sofia valgte til jer, eller hvad ville du have valgt? Det der softpinde, så det jeg har kun to. Altså, var det slikpinde, eller de der andre? Det der, som du sagde, der var squishies, men det var det ikke. Nå, dem der lignede, var det små sutteflasker eller små kasser? Nej, det var ikke dem, det var den, hvor du sagde, der var squishies. Nå. Det var den, hvor der var softpinde. Det skal jeg huske næste gang, jeg kommer og fætter BML, ikke? Fordi jeg har kontor, og det var den gang, hvor vi var på færgen, og så fik vi sådan en indkøbs-KU, og så var det, der var kontor i. Og hvad de hedder? Shopkins. Det må jeg lige prøve at huske. Fordi, og så var det, jeg kun havde to. Men du så også godt, der var squishies, ikke også? Derinde, og der var sådan nogle slikkepinde med dyr inde i. Der var ikke squishies. Det synes jeg altså, det lignede mig alle. Men det var det ikke. Nå, det synes jeg altså, der stod. Her kan du godt prøve at give den lang snor, Malle. Hvis du går lidt længere ind på marken eller engen der, så kan den ikke gå ud til bilerne. Carla, hør nu efter, hvad Malle siger. Så bare hiv snoren, Malle, så kommer hun. Så må hun lige høre efter. Carla, hun har travlt med alt muligt andet med dufte lige for tiden, Malle. Jeg tror altså, det er fordi, hun har løbetid. Det er rigtig, rigtig koldt i dag. Prøv at give en lang snor nu, Malle. Carla, så løb foran. Nu løber hun. Malle, nu løber hun da. Og se lige, hvor smuk solnedgangen er. Nej, ikke nu. Vi går bare over marken. Skal vi ikke gå skrot over marken her? Vi skal hjem i varmen, og vi skal hjem over en fanpost. Så jeg bare lader kort snor igen, Malle, så kommer hun. Hun har lidt svært ved at høre efter. Carla. Vi skal også hjem og åbne fanpost. Der var kommet to pakker, Malle. Det er så hyggeligt at få fanpost. Så lav den lidt længere, kan du da? Ja, og så bare løb, så kommer hun. Så prøv at løbe skrot over marken. Kommer hun ikke, Malle? Nå. Måske skal Carla lige finde ud af, at hun har en snor, der kan blive lang. Det kan jo godt være, at Carla ikke ved det. Det kan være, at Carla stadig tror, at det er en kort snor, hun har. Ikke? Og Malle, prøv lige at stoppe. Prøv at se månen der. Malle, jeg skal sige noget. Vil du lige kigge på mig? Du skal lige kigge ind i kameraet, skat. Du er så smuk. Og ved du hvad, skat? De har låst sne de næste 3 dage. Og ved du hvad, jeg tænker mig, hvis der kommer sne her, hvor vi bor? At finde din ski fra. Kan du huske, du fik det sødeste ski i julegave? Og dig og Sofia slet ikke prøvet skien endnu. Du har aldrig i dit liv prøvet at slå ski, har du? Heller ikke, da du gik i børnehave? Så må vi håbe, det når at komme sne, så du kan komme ud med ski. Kom, nu skal vi altså hjem, inden det bliver mørkt. Hjem og åbne fanpost. Ja. Det er så hyggeligt at få fanpost. Det var lige bare 30 fotosøgelsen. Åh, ej, hvor klart.
Hold, eller Karl, der skal da ikke træde hundepølser. Men hun hopper over. Det var godt, Malle. Malle, kan du lige sige hej hej? Hej hej.